Noget af det absolut sjoveste i FIFA, og specielt når der lige er kommet et nyt spil ud, det er simpelthen bare at åbne packs. Altså jeg kan lige godt være ærlig med jer, det er pisse fedt. Jeg elsker det, og noget jeg elsker endnu mere, det er at lave en video, hvor jeg optager det samtidig. Så derfor skal vi altså i dag hoppe ud i endnu en pack opening. Klokken er lige nu 1 om natten, hvor FIFA lige præcis er udkommet sådan officielt, hvis man har early access. Og man får de her 4.600 FIFA points, hvis man har forbestilt spillet, Ultimate Edition osv. Jeg valgte så lige at smide yderligere 4.600 ind. Så derfor skal vi åbne for, vi skal åbne for lidt under 10.000 i dag, fordi jeg tror det er 1.300 af dem, det var nogen jeg havde stående til drafts osv. Så vi skal åbne ned til hvad der så vil være, ja, for 9.200 FIFA points er det, så vi rammer de der 1.300 til allersidst. Så ja, faktisk ikke så meget andet at sige end lad os bare komme direkte i gang med pack-openingen. Jeg lavede selvfølgelig en her den anden dag også, hvor det gik sådan okay. Jeg vil sige, jeg var overordnet set rimelig skuffet, så forhåbentlig stepper vi det lidt op i dag. I hvert fald tager hul på den allerførste pakke her. Let's go. Der er stadig ikke nogen special packs, så det er bare dem her, vi nøjes med. Og ja, forhåbentlig så er det sidste gang, at vi åbner sådan en forfærdelig pakke. Første rare spiller vi får, og det bliver en... Daniel Marlin. Ikke dumt. Jeg ved ikke, om han går for noget. Det kunne jeg ikke udefra, fordi han er trods alt sådan relativt lavt rated, så folk skal jo nok pakke ham ofte. Men Kammervinka? Okay, nu har jeg siddet og haft... Jeg ved ikke, om det der var en for hype reaktion, for nu går jeg selv ind og kigger, og han koster sådan 2K eller sådan noget. Lad os se, hvad han står til. Der burde... Ja, præcis. Fucking hell. Man kan jo sige, at manden er 78 rated, så det er ikke fordi... Jeg tror bare, jeg blev sådan overskåret over, at det sådan rent faktisk er en god spiller, vi får, men det er jo ikke fordi, kortet er det vildeste, så... Ja, okay. Måske et par K, han lige går for her. Hvad med Marlin? Lad os se, om der er et eller andet. Og igen, ja, nej, faktisk heller ikke det helt store. Overraskende nok, og så alligevel ikke, fordi ja, det er jo lavt rated, men kortene er sådan relativt gode alligevel. Så hold på. Endnu en pakke her. Let's go, EA. Giv os en rare spiller. Spansk. Venstreback. Nah, okay. Alex Moreno. Ja. Yeah. Jeg føler faktisk, en sjov ting der er, jeg føler, der er virkelig mange sådan spanske venstrebacks, der sådan er relativt decent. Vi får Mikel Arteta. Big up tactical genius. Smadrer Tottenham i kampen i går, så vi... Altså, ja, det var faktisk ikke engang ironisk, det der... Eller sarkastisk, det der tactical genius. Det var faktisk fair fucking play til ham. Men ja, igen, vi får ham her. Jeg føler, der er virkelig, virkelig mange sådan gode spanske venstrebacks i år. Det er ikke fordi, jeg prøver at sidde... Altså, det lyder som om, jeg prøver at sidde og redde pakken sådan... Vi får en spansk venstreback, som faktisk sådan... Der er rimelig mange gode af dem. Ja, okay. Shut up. Tag nogle af spiller. Spansk. Adama Traoré. Adama Traoré, 96 pace. Altså, det er så også det eneste positive ved det kort. Det er de 96 pace, og så selvfølgelig også hans vanvittige høje fysik. Og manden, wow, han er listet. Wow. 4K der budt. Øj, okay. 5K der budt der. Men hvordan? Ja. Manden har pace og fysik, og så kan han selvfølgelig også triple, men han kan ikke afslutte, kan ikke aflevere. Han tror sig, han har svag fod. Han går åbenbart for, ja, det må være, fordi han er i Premier League. Nå, fint nok. Jamen, det samme kan vi da lige sende på transmissionen, så det er okay. Det jeg ikke lige regnet med, at det skulle være så decent, men vi tager det gerne imod det. Så det er vores bedste pull indtil videre. Lad os se, om vi kan overgå det med den næste pakke. Får en rare spiller igen. Tysk. Center back. Jeg skulle lige til. Jeg ved ikke, hvorfor jeg troede, at det var Antonio Rüdiger. Og jeg ved så ikke, om Antonio Rüdiger overhovedet går, men det kunne jeg bare forestille mig, han gjorde. Jeg troede lige et kort øjeblik, at det der var Rüdiger. Men så kommer jeg i tanke om, er Rüdiger ikke 83+, fordi så er han jo et board. Det ved jeg faktisk overhovedet ikke. Jeg har ikke styr på, hvad rating han faktisk er. Jeg kan ikke huske det i hvert fald, men okay. Ja, der bliver jeg måske en lille bitte smule baitet i hvert fald. Lad os da bare sige det sådan. Ui, et board. Hvem får vi her? Hey, Simon Kjær! Respect, Simon Kjær. My fucking G. Altså, det er så, ja... Det er også kun fordi, det er Simon Kjær, jeg så kan leve med, at vi får et board, og det så er en 83-rated centerback fra CA med 37 pace, men han går nok heller ikke for en skid, men hey, bøjer, det er Simon Kjær. Altså, det er altid et fantastisk syn, når du ser ham. Men mindre man er angriber og står over for ham selvfølgelig, fordi så er han nok rimelig træls at spille imod. Ui, vi tager endnu et. To i streg. Ja, check. Savic. Okay. 84-rated. Atletico Madrid. Det er ikke rigtigt det helt store. Men altså, hey, vi stepper det lidt op. Igen, to boards i streg nu. Men jeg er svært at se, at han går for noget som helst overhovedet. Ja, nej, præcis. SBC-foder, måske.
Vi tager det. Nå, jeg troede lige, at det var Adamas Hauré igen. Så jeg skulle lige til at blive rigtig hype. Så er det i stedet for Lucas Vázquez, der popper op. Ja, fantastisk. Eller noget. Okay, desperate tider. Det kalder efter desperate metoder. Vi prøver selvfølgelig den gode gamle en nosepack, hvor man skal ramme firkant nu. Det er lige lidt besværligt. Og så ned på kryds. Kræver lidt tækkers i år. Vi kører med den nosepack. Den gode gamle plejer jo altid at virke. Eller noget. Vi får en rare spiller. Okay. Og så er det en Dombele. Jeg tror det er femte gang, at der er packet en Dombele. Det er faktisk ret utroligt, at jeg... Han stadigvæk bliver ved med at poppe op i mine packs. Det må jeg altså gerne snart lade være med. Det, jeg kigger ikke i brum til så meget. Ui, vi tager et board. Ja tak. Kom med det. Brasiliansk angriber. Gabriel Jesus. Går. Ej, okay. Jeg skal jo selvfølgelig passe på med at hype ham op, fordi han går sikkert ikke for en skid anyways. Men jeg tænker bare Premier League. Der må det være et eller andet. Come on. Jeg vil gerne se en med et bud på, så jeg sådan har nogen en indikation. Altså, der er ikke listet nogen for under 8k endnu, så jeg går ud fra det sådan det omkring, han koster. Der er en, der går for 8,8k der. Ja, lad os sige 8k-ish. Ved du hvad? Bedste pod indtil videre, sådan rent coins-mæssigt. Det tager vi fandme gerne. Det var faktisk slet ikke så dumt, det der. Lige før jeg kunne finde på at prøve at bruge ham, fordi hans kort ser virkelig, virkelig decent ud. Jeg ved også, at Mørens bruger ham, siger, han skulle være rimelig decent. Hvad med Ducouré, han må også? Altså, ja, nej, så er jeg faktisk alligevel ikke. Jeg tror, han gik for et eller andet, fordi kortet var faktisk virkelig, virkelig godt, synes jeg. Men nej, heller ikke noget der. Men okay, igen, coinsmæssigt bedste pod indtil videre. Så ja, forhåbentlig, så har vi ligesom nået et nyt benchmark. Det er her, hvor vi nu siger, okay, nu går det bare opad. Let's go. Gabriel Jesus, kan vi følge det op med en god pakke efterfølgende? Come on, I. Yes. Det kunne vi ikke. Oh! Draft bullet! Ayo! Coinsmæssigt er det officielt vores bedste pack nu, fordi en draft bullet går for 15.000 coins. Wow, altså, okay, fair fucking play. Det, altså, jeg vildt lidt, jeg klager slet ikke. Det tager jeg fandme gerne imod, det der. Et board. Okay, venstre kant. Nej, jeg troede lige, det var Raheem Sterling. Og så kommer jeg i tanke om, at Raheem Sterling, I walk out. Fuck, jeg blev baitet der. Nej, jeg troede... Oh my god, jeg troede seriøstlig, at jeg havde fået Raheem Sterling. Vi får en inform. Vi tager det gerne. Okay. Jack Grealish, jeg tror virkelig bare, at han går for noget som helst. Det gør han bare heller ikke rigtigt. Altså, jeg er 84 rated fra Premier League, men manden har 80 pace på kanten. Hvis det der kort straight, hvis det havde sådan, lad os sige, 88 pace. Altså, så er det gået så meget mere. Det er lidt latterligt, men okay. Vi får sammen her Douglas Vieira. Det vil lige før. Jeg tror lige før, han bare skal kviksælges. Men det kan vi lige se på. Men ja. Nå, dammit. Jeg troede fandme lige, for fuck's sake, at jeg virkelig lige troede, det der var Sterling. Altså, fordi jeg kunne jo se, det ikke var en walkout, fordi der var jo gået så lang tid, at der kom ikke nogen spiller frem. Og walkouten kom jo bare frem sådan instantly, så jeg blev virkelig bare jebaitet der. For fuck's sake. Jeg var lidt seriøst med at gå helt amok. Vi får Bakayoko her, det er heller ikke noget at råbe hurra for. Come on, man. Endnu et board. Okay. Central midt. Barella. Ja. Og så igen er jeg sådan lidt... Altså, går det overhovedet for noget? Legit, går det overhovedet for noget som helst, det der kort der? Okay, det gør det. Det gør det faktisk. Overraskende nok. Altså, jeg korter selvfølgelig godt, men det er sådan igen, jeg gider bare ikke hype det op. Jeg gad ikke at sidde og være sådan, det er måske 5k, og så går han bare for kviksal. Men okay, det går faktisk for noget kort der, så det er jo faktisk ikke så dumt igen. Vi tager det gerne. To sådan rimelig okay pulsen inden for relativt kort tid. Men alligevel det. Vi mangler stadigvæk lige, bare den der walkout. Lige den der walkout der, det kunne være lige sådan creme eller creme. Det kunne virkelig toppen, det kunne være lækkert. Ball igen. Igen, og så igen. Ikke, får ikke lige walkouten, når vi får så også bare Jan Sommer, som er bare sådan det mest nederen quarterback. Jeg vil ikke se dig. Altså normalt er jeg sgu egentlig meget glad for at se Sommer, men ikke når at det er en målmand fra Schweiz, der popper op i min pakke i FIFA. Fuck off. Og han går sikkert ikke engang for noget som helst anyways. Han... Goddammit. Stop. Ja, vi er ikke så mange points tilbage. Vi er nede på 3.300. Husk som sagt, at 1.300 af dem skal jeg gennem til drafts. Det er 2.000 points tilbage nu, og igen... I dag har det virkelig bare, ja, præcis, det har
Det har faktisk været utroligt skuffende, og det er ikke fordi, jeg skal sidde og være negativ eller noget som helst, det er sådan, aldrig fedt at høre på, men det er bare sådan, at man prøver bare at tænke, nu gør vi det, skulle lægge vi lidt ind, og det er bare sådan, så er der bare ingenting, altså det her, det er en pækåbning, jeg burde sidde og være fucking hype bare på, jeg sidder og gaber, for der sker ikke en skid, der er ingenting, intet sjovt ved det, intet lille spændende, der kommer hister her, der har selvfølgelig været lidt undervejs, men der har også bare været mange pakker i streg nu. Hvor der bare ikke har været det mindste. Det er virkelig, virkelig utroligt. Utroligt faktisk. Så jeg håber bare lige, det må jeg så bare gerne lige vende. Bare lige de sidste pakker her. Come on. Later. Spoiler alert, vi er nu nede på 1800 points. Og jeg har ikke fået en fucking skid. Og ja, jeg er faktisk virkelig, virkelig pissed. Det er seriøst utroligt. Og igen, siden jeg lige sagde lige før, som I lige har set mig sige, at nu må I gerne steppe det op. Så har vi både sådan to rare spillere eller sådan noget. Det sejler fuldstændig. Altså det her, det er bare en stor scam. Nå, men vi åbner som sagt ned til, det var så 1300 points, men jeg kan så regne ud til, at vi kan faktisk åbne ned til 1200 points. Så passer det fint med, at det er lige til de fire drafts anyways. Så det gør det så ved til fire packs endnu. Ja, altså på den måde det er gået indtil videre, så har jeg meget lave forventninger til dem her. Men lad os nu se, rare spillere starter vi ud med. Det kan da et eller andet. Og så var ham der Doku, okay. Ja, god pace, men igen, går sikkert ikke for noget som helst. Han burde gå for noget. Han burde gå for noget. Ja, check. Finally. Får vi et eller andet, der er sådan, går for noget okay. Der burde 17k næsten bare ham der, okay. Jeg tænkte også, han har god pace, spiller i Bayern, fransk og så videre, så god mulighed for længe, så han måtte gå for et eller andet. Det gør han faktisk. Så det er vel, coinsmæssigt, det er faktisk vores bedste på nu. Det er virkelig, virkelig trist, men okay, der kom i det mindste et eller andet op, som var sådan nogenlunde worth, I guess. Så ja, ved du hvad, vi tager det simpelthen, det gør vi. Wilfred Zaha, han burde gå for et eller andet, right? 6k-ish, I guess, okay, decent. Så igen, det er to pakker strander, der var sådan, okay, manglede også bare lige, det sådan, de vælger meget bevidst i at gøre det lige her til sidst, at være sådan, så Kraus, nu giver vi dig noget godt, fordi så tænker du sikkert, ej, nu begynder det at blive godt, nu kan jeg lige tilføje lidt ekstra points, men nej, det kommer ikke til at ske, vi har den aller sidste pakke her officielt, lad os hoppe ud i det, lad os se, hvad vi slutter af på, og vi, ja, yeah, ved du hvad, det der, det er, det er simpelthen det mest passende nogensinde, skud ud til EA, for lige at bevise en god gang for alle, hvorfor at FIFA Points er en kæmpe scam. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg valgte at bruge penge på det lort igen, men når det går, som det gør her, så er det i hvert fald ikke, fordi jeg har lyst til at gøre det igen. Vi får et player pick. Okay. Lad os se, hvad de har at give til os her. Ja. ikke noget som helst godt overhovedet, men vi går med Evans. Bare på grund af Premier League højt rated, så man kan altid smide ham ind i en SBC eller sådan noget på et andet tidspunkt sikkert, men ja, det var jo så det for de her packs. Og ja, det blev så lige omtrent til, hvor mange var det? 0 walkout. Det er virkelig, virkelig skidt på 2x4.600 FIFA points. Det er nærmest kriminelt, men det synes jeg jo så også er FIFA points er i forvejen, hvilket er meget hyggeligt, skal man sidde og sige, når jeg lige har smidt penge efter det. Well, jeg fik så som sagt nogle af dem med det her pre-order, men stadigvæk resten købte jeg selv. Og lad os bare sige, at efter hvordan det er gået i dag, så skal jeg nærmest betales for at sidde og åbne pakker, fordi ikke engang med, at jeg har betalt for ikke at få en skid. Og også røvsygt, for der kom bare ikke noget. Det var virkelig, virkelig skuffende. Virkelig, virkelig skuffende. Så det her, det er min burn ud til jer alle sammen derude. Lad være med at bruge jeres penge på det lort. Fuck FIFA Points. Fuck EA. Kæmpe scam firma. Det her var nok officielt første og sidste gang, at jeg valgte at smide points ind i det her spil her. Men mindre der sker et eller andet på et tidspunkt, hvor det giver mening at gøre. Jeg kommer selvfølgelig til at gøre det med drafts. Og hvis der på et eller andet tidspunkt kommer et eller andet special packs, hvor det skal bruges i et eller andet omfang. Men ellers, jeg kommer ikke til at se mig selv sidde og smide penge ind i det. Fordi ja, jeg synes bare, det er en joke. Nu valgte jeg at gøre det, fordi jeg synes, det kunne være sjovt. Også fordi jeg ville gerne lave en pakkeåbning med de der 4.600, men jeg synes også bare, det var lidt sølle kun at lave det med dem. Så jeg tænkte, okay, så smider jeg lige selv de der 300 kroner, eller hvad fanden det koster ind. Men ja, nej, bare lad være.
Det er min opfordring til jer derude. Men jeg har udover det meget for den her video. Jeg er sorry, det blev sådan helt negativt til sidst. Det er ikke det, jeg prøver på at gøre med video. Men jeg synes bare, det er bare grænsen, det her med, at du smider så mange penge efter noget. Og så får du bare ingenting, hvad det er. Godt, men ikke, det er ikke fordi, du er entitled til noget som helst, som fungerer lidt sjovt nok, ikke? Men altså, kom nu lige lidt ind i kampen, EA. Anyway, sådan er det. Forhåbentlig så, ja, det, jeg tager det ud på EA, alle mine vrede frustrationer. Og hvis der er et firma, der er absolut har intet problem med at svine til, så er det EA. Så ja, by the way, jeg har sidder nok her og ødelægger mine chancer rigtig meget for nogensinde at blive game changer, men fuck it. Vi tager det med. Men jeg har andet, så kan sige selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi er det smadret. Så hvis I nu denne video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis vi ser mere. Og vi ses.